Vi er her i Sydkorea på en inspirationstur, og det er vi for at lære fra Sydkorea. Sydkorea er et af de lande i verden, som er allermest digitaliseret. Danmark og Sydkorea samarbejder jo allerede på rigtig mange områder inden for digitalisering. Både internationale samarbejder og standarder. Vi har netværk inden for Smart City, vi har innovationsnetværk inden for AI og robotter. Generelt, når man taler digitalisering, så er det enormt vigtigt for Danmark at samarbejde internationalt, fordi digitalisering, det er jo i sin natur grænseoverskridende, så derfor er det helt afgørende for Danmark, at vi taler med andre lande. Om det er grøn omstilling, eller e-health, eller det er inclusive society, eller inkluderende IT, så er mulighederne der. Og Sydkorea er et rigtig godt land for Danmark at tale med, fordi det er et land ligesom Danmark, der er meget, meget langt fremme på digitaliseringen. Samtidig har vi jo set i dag, hvordan Novo Nordisk samarbejder med Kakao Healthcare, en af Koreas allerstørste tech-virksomheder, for at arbejde på nye services i forhold til diabetesmonitorering. Vi har allerede nu været på forskellige besøg, og man må bare sige, at Sydkorea de tager virkelig digitalisering seriøst. Det er et meget digitaliseret samfund, og de har også lidt en anden tilgang til digitalisering, end vi har, og derfor er der masser, Danmark kan lære.